Min problemstilling handler om, hvor godt bliver unge indvandrere integreret gennem uddannelsessystemet. Så jeg starter med at redegøre for forskellige integrationsteorier, kommer mest ind på den pluralistiske integration og assimilation. Pluralistisk integration, det går ud på, at vi har forskellige kulturer i det danske samfund, for eksempel, hvor at indvandrerne både har nogle normer og værdier fra hjemlandet, men også har nogle normer og værdier fra det danske samfund, så de sådan både har sådan værdier fra begge lande. Det er jo godt, fordi at det er med til at skabe en identitet hos indvandrerne, da de sådan hverken opgiver eller tager andre normer og værdier ind. Det dårlige ved denne integrationsteori er, at så er der heller ikke rigtig så mange, der bliver integreret, fordi hvis for eksempel vi har en familie med en kvinde, hvor at hun vælger at beholde den norm og værdi, der handler om, at hun ikke skal på arbejdsmarkedet, men blive hjemme i stedet for, så kan det være, at hun bliver dårligere integreret i det danske samfund, fordi hun ikke deltager i det. Og det kan også have konsekvenser for de unge børn, hvis de vælger at, i stedet for at finde sammen med nogle danskere, vælger at finde sammen med nogen af samme normer og værdier, og blive sammen med dem og ikke komme ud i samfundet. Assimilering er en anden integrationsteori, som går ud på, at indvandrere og nye personer, der kommer til Danmark, skal opgive deres normer og værdier, og i stedet optage og blive danskere. Altså så skal de frelægge sig alle de normer og værdier, de har fra hjemlandet, og i stedet optage de danske værdier. Det der er godt, fordi så bliver racisme og dårlig integration sådan usynligt, fordi nu er indvandrerne jo danskere, så man kan ikke rigtig skelne mellem, hvem der er danskere og ikke er danskere. På den anden side er det dårligt, fordi at det fjerner de oprindelige normer og værdier, som indvandrerne har med fra hjemlandet, og derved kan det være med til at fjerne noget af deres identitet fra dem. Det næste, jeg vil redegøre for, er Pierre Bourdieu's kapitalteori og habitus. Kapitalteori, eller man har i princippet 4 kapitaler. Vi har den økonomiske, sociale, kulturelle og symboliske kapital. Og de hænger sammen med den sociale arv, da du sådan arver nogle forskellige kapitaler til nogle felter, så du kan bruge de her forskellige felter. Og du kan selvfølgelig også få nogle flere kapitaler til forskellige felter gennem livet. Det økonomiske kapital går ud på, at man har vis mængde penge og materielle goder. Den kulturelle kapital går ud på, at man har en god uddannelse og har opdraget baseret nogle forskellige normer og værdier. Eller ikke normer og værdier, men varieret og velformuleret sprog. Den sociale kapital indebærer, at man har sådan et godt netværk og god til sådan noget med grupper. Og den symboliske kapital, det er sådan noget, hvis man har for eksempel et navn eller et bestemt udseende, der gør, at man kan bruge det. Det skal jo siges, at den symboliske kapital er ikke så fremtrædende som de 3 andre. Habitus er det af de holdninger og meninger og de valg, vi tager, og de er selvfølgelig styret af vores kapitaler, hvilken holdning vi f.eks. har til uddannelse eller til noget arbejde eller noget, og hvilke erfaringer vi har der. Så det determinerer vores habitus. I analysen vil jeg kigge på artiklen Mere integration fører ikke til bedre integration, sammen med nogle tal fra min egen spørgeskemaundersøgelse om integration. I artiklen fra Information kritiserer nogle rektorer nogle indvandrerpiger, fordi at de ikke integrerer sig på det sociale netværk på skolerne. Og de har dannet deres egen form for sådan subkultur på skolen, fordi de ikke deler de samme normer og værdier med deres danske kammerater. Altså hvis man skal tage kapitalbegreberne ind, kan man sige, at indvandrerpigerne har nogle andre kapitaler, i hvert fald sociale og kulturelle kapitaler, der gør, at de ikke for det første ikke har lyst til at deltage i det her, fordi meget af det sociale på ungdomsuddannelser handler om druk. Og det må de jo ikke på grund af f.eks. religion eller et eller andet. Og der kan man vel også snakke om noget pluralistisk integration, fordi pigerne vælger, tager nogle danske værdier, som sådan noget med, at uddannelse er godt og alt det, men også i at vælge at beholde nogle af deres egne. Og derved kan man vel også kigge på, at de måske er godt integreret, hvis man ser det fra den synsvinkel. Hvis man sådan kigger på assimilering, så vil man sige, at det ikke er så godt, fordi rektorerne kritiserer blandt andet pigerne for ikke at deltage i det her sociale liv.
Og det er jo skidt, fordi for eksempel ligesom man kan sige, at rektorerne indirekte støtter assimilering, fordi at de kritiserer pigerne, fordi at de ikke deltager i det sociale liv på gymnasierne. Dette bliver kritiseret af antropologen Mikkel Rytter, som mener, at der skal nye tanker til, hvordan på det sociale område på gymnasierne. Man kan sætte det lys med min egen spørgeskemaundersøgelse, der viser, at 33,8% af de unge mellem 15 og 25 næsten har daglig kontakt med indvandrere, mens 24,1% har næsten hver dag. Dog kan man så tage som fejlkilde, at der er forskellige måder, man kan dividere ordet kontakt på, om det så er en, man mødes med hver dag, eller nogen, man bare sådan man går på overgangen med. Hvis man sådan skal diskutere, om det er vellykket integration eller ej, så kommer det rigtig meget an på, hvilket syn man har på, hvilken integrationsteori man ser fra. Hvis det er for pluralistisk, så er det selvfølgelig godt, at pigerne, så er det en god integration, fordi pigerne beholder både noget fra deres hjemland og indtager nogle nye normer og værdier. Og de er med til at skabe deres egen identitet, og de opnår nogle forskellige kapitaler og bestemt habitus på baggrund af deres valg. Hvis man så ser på fra assimilering, så er det selvfølgelig ikke så godt, fordi pigerne vælger at beholde deres egen normer og værdier og vælger ikke at indtage nogle danske værdier om at deltage i det sociale liv. Og det mener integrationskonsulenten, at det kan være et problem, fordi pigerne opnår ikke samme sociale kapital som deres danske studiekammerater. Hvis man skal snakke om eventuelle forbedringer, kan man kigge på fra den pluralistiske integrationsvinkel, som antropologen Mikkel Rytter påpeger, at måske skal man tænke på nye måder at være sammen på, som ikke er defineret af alkoholseksuelt spil. Ud fra det kan man sådan konkludere, at hvor godt er, eller kan man sådan se, det kommer rigtig meget an på, hvilken vinkel man kigger på, om man kigger fra pluralistisk synsvinkel, eller man kigger fra assimilering. Hvis man kigger fra pluralistisk synsvinkel, kan man snakke om, at det selvfølgelig er vellykket, men at uddannelsesstederne skal være bedre til at tilpasse sig de forskellige elevers forskellige kapitaler og deres forskellige, at de har nogle andre habitus, at de for eksempel kan finde på at vælge sociale arrangementer fra. Men hvis man sådan kigger fra assimilering, kan man jo sige, at det ikke er vellykket, fordi at de vælger netop at beholde deres traditionelle værdier. Og det kan være et problem, fordi de ikke kan opnå de samme sociale og kulturelle kapitaler, som de skal bruge på arbejdsmarkedet. Men det er et meget diskutabelt emne. Slut.